Vi er i dag kommet til Ødum, og fordi vi skal ud og se på rugmarken og den videre behandling af rugen. Rugen har jo haft rimelig fart på trods af kulden, men alligevel så er den sænket lidt i forhold til det normale. Og det vi skal snakke om i dag, det er den afsluttende svampebehandling i rugen her omkring skredning, hvor det er vigtigt at få den beskyttet imod blandt andet skoldplet og ikke mindst brunrust, som kan være en sygdom, som virkelig betyder noget i rugen. I marken her, den står cirka i stadie 39 nu. Det er lige før, at aksene de begynder at passere igennem. Og i løbet af nogle ganske få dage, så vil aksene jo være truffet igennem her. Og hvis nu man lige inden man, altså den begynder at skride i os, der kan man jo lokalisere for trips, og det gør vi ved at hive bladskederne af her. Men jeg har ikke personligt været i nogle marker, hvor der har været tripsangreb i år. Jeg tror ikke, de kan lide det her kolde vejr. Så det er ikke noget problem i år. Derimod skal vi beskytte rugen fra nu af, og så halvanden måned frem mod brunruster, og ikke mindst skoldplet, som kan være et problem. Så her har vi typiske skoldplet-symptomer, som sagt spredes med regnstænk op i planten. Jeg anbefaler så, at når vi nu ikke skal behandle mod trips, fordi det skulle vi jo have gjort her for nogle ganske få dage siden, så anbefaler jeg, at man udsætter svampebehandlingen en uge endnu, fordi så får vi en god langtidseffekt imod både brunøst og skoldplet. Så om en uges tid, når den er skredet igennem, så kan jeg anbefale, at man behandler med for eksempel 0,5 Prosaro eller 0,45 Plåler en ekspert. Og så vil rugen være beskyttet både på skoldplet og brunost og melduk resten af sæsonen. Så skal vi ikke koncentrere os om flere ting her. Så det er fordelen ved at trække den i forhold til at køre tidligt ud. Det er, at så kan vi nøjes med én sprøjtning, nu når sygdomstrykket er så lavt, som det er. Men jeg vil også anbefale, at man behandler forebyggende med brunost, fordi brunost kan koste rigtig mange hektokilo per hektar, hvis den får lov at udvikle sig.